Kalmar Værk, kald dig, køber en ny badger. Kald dig, køber en ny badger hold op fredag aften. Jeg har blokeret ham 100 gange og sådan. En eller anden russisk website, der handler med Plex, de spammer på Rooking. Så jeg bare svælge, når folk betaler med deres kreditkort, får de ikke en skid. Får de ikke noget som helst. Så bliver deres kreditkort bare trukket eller andet kæmpe beløb. Så hvis man skal købe de der Plex, køber dem igennem og sælge IBE, IBE Store. Billig nok det, man kan få 2,5 milliarder for 200 kroner. Så. Så kommer man også til at gå i byen og så bruge 1000 kroner en gang. Så kan man også købe 5 milliarder et spil for 400. Jeg fik jo doneret 4,2 milliarder på min bankkonto. Jeg kan også lige logge ind på den. Nu gider jeg ikke med den her. Nu har den fået en badger hold-up. Så er det bare min videre der. Så den er lige ved at få sådan en mine et laser der om en halv time. Lige log på min main. Onpass, jeg har 66 millioner, så er der ikke nogen, der har doneret en milliard. Så der er ikke nogen skills, der kører her. Der er så noget Ship Street. Jeg har åbnet. Har jeg fået Battleship? Nej, det er bare noget Battle Cruiser. Det er noget gamle nu. Og Navy. Jeg har sådan en Navy Battle Cruiser. Og Mining Barker på skills. Så er der de der Exhumer, skal sådan en Mackinac. Koster 400 millioner der.
Der er ikke nogen skills, der kører. Så du ser, hvad jeg har fået. Og vi skal cancel de der buy order på de der lavet på Sov 2000 og de der Imperio lavet buy order. Jeg beklager, det her kamera her, man kan ikke se noget. Skal jeg gøre sådan her, skal jeg sidde og gøre sådan der. Nej, slet de der to. Og der er en, der spammer der med os selv. Lad os lige slet cancel. Cancel lige der. Og cancel. Tror jeg cancel, kom til at cancel forkert, ikke? Nej, det er ikke det lart. Standards container skal ikke cancels. Megasite eller andet må lige kigge. Titanium. Er stadig ikke til salg deroppe. 395. Tom Dates Horner kan så blive skudt af pirater. Bære de der stakke. De ligger der på lur. Og så når du kommer forbi, så dukker de op der. Jamen, de har måske allerede mand, når man undocker på stationen op i Amager. De har en mand der, der er en hauler, der undocker. Med 6 millioner pyriti. Så skal de se. Jeg har fået en masse pyrite her. Jeg har fået en masse millioner der. 50 og 40 millioner. Billigt til 8. Har jeg fået i Amager faktisk. Jeg har fået en masse 100 millioner pyrite. Til 8. 100 millioner. Men det er en, der er kommet og solgt. Jeg har fået en milliard pyrit, men der skal jeg så ikke tage frank nu. Fordi så bliver jeg skudt og fået en masse mere pyrite her. Så det er simpelthen fordi, der er så mange, der er skudt deroppe. De har solgt ikke tår og... Jeg blev også skudt deroppe, men om de har sådan noget 80% drop på brav, så der er nok mange pirater der, om de tør ikke at fragte deres pyrit. Så sælger de det heller. Det må lige se, så har de garanteret 100 millioner. Op der, Amager. Har jeg noget katos der? Jeg har mest tænkt, man har lige med at fragte det videre. Jeg har den der Battlecruiser hos Mofite. Jeg har 140 millioner Mofite. 140 millioner Mofite der. Hos 107, men det er en dårlig dag, jeg har bare puttet det fragt. Jeg har også noget katos her. Jeg har en Okator, jeg gav 220 millioner for. Jeg har også Battlecruiser, den der kunne fragt. Jeg har 116 millioner per rit. 1,2 milliard isk per rit. Så jeg har altså mange penge deroppe. Der er 1,2 milliard per rit her.
og så er der 100 millioner, 1,3 milliard, 1,4 milliard, 1,4 milliard, også mega site her, når nu lige hopper den. Ja, 1,5 milliard. Også Mexalon Mass har 61 millioner, 1,6 milliarder eller sådan noget. Også Isogen. Hvad må lige regne? Jeg kan ikke regne, så jeg må lige bruge min lommeregner her. Jeg må lige regne med altan millioner. 111 millioner. 111. Plus, må lige gøre en forfra, hvad der er for noget. Ja, 111 millioner i Isogen, men altså en dårlig dag at proppe det i en hårde. Jeg fik stjålet 65. 111, og så er der mega site 100 millioner, du så plus 100 millioner. Mixalon 61 plus 61 millioner. Mofita der alene, det er 141 millioner. Det var en dum idé. 141 413 millioner. Og den Noxium 107 millioner. En halv milliard, 500 millioner. Nu låser den der, går nu væk. Åndssvage vindue der. Og så er der pyrite. Eller 1214 plus 1.214 millioner, 1,7 milliarder. Så er der også 45 millioner, 360 millioner titanium også. Også 360 millioner plus 360. Så er jeg altså ikke flad nu. Der er 2,1 milliarder liggende der. 2,1 milliarder har jeg liggende her. Så kan vi så fortsætte. Jo, der ligger 2,1 milliarder i armer. Gå nu væk, åndssvage vinduer. Så kan vi så gå videre der. Jeg gider ikke sidde og regne alt det der. Kun hvis der ligger noget større der. Altså større på mange millioner, så det gør der der. Titanium plus, der ligger 53, 54 plus 54, det er 2,1 milliarder. Jeg regner kun plus, jeg skal plus 1 milliard. Så putter vi den her på, men nu er oppe i 2.000. 2.150 milliarder. Så Algogilde ligger der masser, hvad er det, sådan noget fitting og alt muligt mærkeligt. Jeg må lige zoome lidt ud, fordi jeg bliver selv rundt også. Plus en million mere. Jeg lægger også der 1,73 millioner plus
73 millioner, 2,2 milliarder. Så jeg er altså ikke flad nu. Så det må lige blive liggende der nu, fordi jeg gider ikke at blive, lige finde ud af, hvordan jeg sådan skal transportere. Så vi godt flyve derop, og så transportere det til, til stationen og så. Ja, de bruger de der pirater. Jeg tror mere, at de backdroter det her. Det her system, de mere de fragter. De skyder hauler på vej. De ved godt, de flyver mellem Amager og Tijita. De flyver der på den rute. Så der er også Mexanon her. Det er 1 million plus 2 millioner. Der er meget rundt omkring, og får aldrig ryddet op her. Det kommer til at være resten af min tid. Og et bale, det er noget andet noget der. Plus 1 million. Så om pyritemarkedet er crashet der, men jeg har ikke flere penge nu. Så skulle jeg lige købe milliarden. Det vil jeg ikke bruge med os til titanium her. Og der ligger meget her også. Hvad er det for noget? Det er Despari her. Der ligger altså meget. Der ligger Mexalon, ligger der 7 millioner plus 7. Der ligger også Pyrite, ligger der 12-13 plus 13 millioner. Og 14 plus 15. Citrin. Du Dixit. Så 2,3 milliarder. Det ligger også der med det, jeg har rundet op. Det kan godt ligge en million. Så er vi oppe på 2,3 milliarder i så hvad der ligger bare nu her, som jeg ser. Vi er ikke færdige nu. Men jeg tror ikke, der ligger så meget der. Der ligger 200.000 der. Desværre er der en, der har solgt 2 millioner, 3, 4, 5 millioner, 5 plus 6 millioner, frigiv. Plus 3 millioner. Så op, det får jeg, aldrig nogensinde ryddet det op her. Vil du have et til lige at stille kameraet? Jeg kan ikke holde ud at sidde sådan her med det hånd. Jeg må lige lægge stille det ned sådan her.
Så det kan godt være, at jeg skulle skifte min skills tilbage til den her. Så der er jo min main der her, og alle pengene er jo. Og Jita der. Så jeg ved ikke, hvad jeg har. Jeg har opbørt rigtig mange år spillet, og mange flere hundrede timer. Nej, det er alle de der standard, alle ting af de der skib, jeg har købt. Så, jeg går ikke om at åbne mere nu. Alle de der, så lige sletter, så er der Bionos også. Altså 2,3 milliarder bare i altså mineraler, altså. Og så er du stadig Orkator og alt muligt. Så er det stadig en milliard i opkøb. 900 millioner, så kan du putte det der i. Plus 900 millioner. Så er det 3,2 milliarder. Hvis jeg slætter solgte det der mit ramme, så er der også alt muligt andet. Så er det stadig plus. Jeg har 300 millioner battleship plus 200 millioner kata. Så jeg har jo stadig pengene, så jeg har også 150 millioner battlecruiser. Jeg har også 50 millioner en anden battlecruiser. Så har jeg også alt det andet, så jeg har, tænkt penge også. Så vi skulle nok turde, det var gode det, at jeg lige kom derop. Hvor de tænker, hvad skal vi lave der nu? Jeg gider bare ikke at bruge min fredag aften, men det er jo så er jo nu. Så. Så, og det er nok en god idé at lige komme derop og få ryddet op i noget af det der. Men også det, man bliver plukket ned nu jo. Så, da de har sådan noget events. Her i Halloween, noget med, at de får 80% bonus på, når de skyder skib. Så nok ikke lige den bedste, nu bliver ved med at lukke kopperne. Så jeg har sådan en Kryros. Så må lige se min vektor her. Så må lige se, hvad der er på der. Nej, jeg har købt jo en ny Kryros og en ny fitting af en mulig. Så det kan godt være, at vi lige skulle lige koncentrere os på den her. Jeg har 4 milliarder på den her. Jeg har et eller andet. Nej, det er den der Nullifier. Det er den, den skal have et level. Ja, den skal have Warp Drive Operation Level. Det er det, jeg vil lave nu. Som jeg aldrig blev færdig med. Og det er den, jeg skulle træne nu. Så det kunne være færdigt, men det kommer ikke til at... Og lad os lige dog igen. Så man kunne flytte min Battle Navy Issue Battle Cruise. Som jeg tror, det er et dårligt tidspunkt nu, når der er alle de der krige. Altså, når de giver bonus lige frem for at skyde skidt. Jeg tror, det er en dårlig ting. Så vi har den der retriever der. Så det nok må lige vente. Hvor ellers måske dårligt det at flyve rundt og hente de der mineraler rundt. Deroppe, og det er jo det samme igen, jeg kommer til at flyve rundt. Med den der kryd fyldt med alle mulige masse millioner mineraler i. Så det er jo ikke, du siger, at jeg skal mine flere hundrede timer. Nej, jeg må vente til det her Halloween her, halløj er færdig, som jeg faktisk. Jeg har den der Navy Battle Cruiser. Jeg har også et battleship, som jeg kunne lave skills til. Skulle jeg jo fragte
Men altså åbenbart, et battleship kan åbenbart også skydes med de der pirater der. Hvis der er 3-4 pirater, battleships, de skyder mit battleships. Så det er ikke sådan rigtigt til. Det var lige at finde ud af, hvad jeg skal gøre med alle de der mange penge pyrite derop. Så jeg fik i hvert fald en masse på det, til 8. Nej, ved du hvad? Jeg tror, jeg ændrede til 9. Det er det, jeg gjorde. Nej, jeg ændrede fra 8,65. Jeg ændrede mit pyrite til 8,65. Op til 9, kommer et eller andet. Og så er jeg ligget godt op i toppen der, så er der masser masse hårdere garanteret, der er blevet skudt derop. Så er der sikkert bare en, der ikke har lyst til at fragte. Ja, ved du hvad, det er helt forkert det at gøre, fordi vi skal dock. Vi skal lige docke, så skal vi lige have skiftet skilsene. Jeg skal lige pause den anden. Jeg må lige koncentrere. Det er jo min main konto, den her. Og jeg kan få 125.000 skills. Om et par dage. Det er nok bedre at bruge den på den her. Og få gjort et eller andet færdigt der. Min battle cruiser. Nej, min battleships. Så vi skal lige nu ikke strøm på, så vi skal ind på min Kaldai. Vi skal også bare stoppe nu. Stop nu. Jeg gider ikke bruge min fredag aften på det her. Jeg vil lige dunke og skifte skills. Men jeg kan godt lige mine lidt, mens jeg... jeg skal også lige svare, der kommer en mail der, så jeg bliver lige online. Jeg skal lige svare på en mail og så. Altså internt til spillet, sådan en EVE-mail, ikke en e-mail, men en EVE, en EVE-game, EVE-online-mail. Så lige logge dem af. Så lige skifte skills. Så må det også være den færdig om 4 minutter, så må jeg så lige vente. Jeg må lige vente til den er færdig 4 minutter. Så det var åndssvagt at stoppe den lige nu. Så må den her lige mine lidt. Nej, det kan vi ikke gøre. Det er 06. Nu skal vi lige skifte til... jeg kan mine senere på den her. Nej, jeg er færdig om 3 minutter. Nu skal jeg nyse.